Ved du hvad, hvis den her video her, hvis den her video kan ramme 4.000 likes også, så laver jeg en video mere, hvor jeg snakker om gymnasiet og går lidt mere i dybden. Sagde man godt hver dag, mand. Midt april. Det er så ikke dumt. Hvad så sammen? Og hjertelig velkommen til den her video. Jeg tænkte, at jeg var optaget en video udenfor i dag. Der er lidt echo, der er lidt sådan baggrundsstøj nede for motorvejen af, men ved at det er fint nok. Der er godt vejr, så det skal bare lige skylles ned med et nu har min istænker så smeltet, fordi jeg skulle bruge tid på at sætte det op, og jeg har nogle hunde i baggrunden, der løber. Så ved du hvad, dejlig dansk sommervejr. Mua, det er bare mum, og i slutningen af den her måned skal jeg faktisk til USA, så det glæder mig sygt meget til. Men i dag skal vi faktisk snakke om, hvad jeg egentlig laver til daglig, og det er at jeg går jo på gymnasiet. Jeg går på HTX, og så er der nok mange der sender spørgsmål til hvad HTX egentlig er, fordi folk de sådan ved ikke helt hvad HTX er. Og så er folk der også lidt i tvivl om gymnasiet i sig selv er. Jeg tror der er 3-4 forskellige gymnasier. Der er STX, som er sådan lidt sproglige ting, så der er HHX, som er sådan lidt business og sådan noget der. Så der er HTX, som er sådan lidt matematisk og naturfagligt. Jeg går på HTX, der har jeg min linjefag kommunikation IT A, som er sådan noget mediefagagtigt noget. Og så har jeg samfundsfag fra på B-niveau, så det er hævet fra C til B. Det lyder lækkert, og det tænker jeg vil snakke om i den her video i dag på en lidt anden måde, fordi jeg ikke bare snakker om sådan hvilke fag der er på HTX og der. Det vil jeg måske også. Men jeg vil snakke om de gode og dårlige ting ved at gå på HTX, fordi at jeg tænker HTX er faktisk en undervurderet uddannelse, fordi folk lige siger at gymnasiet det er fucking hårdt, og det er sådan lidt, jeg kan godt se hvad de mener, men Det er ikke sådan, det er overskueligt. Nu begynder min hund at dufte til alle mine ting og lave det. Det er ikke sådan, det er overskueligt. I den her video vil jeg snakke om, hvad der er de gode ting, jeg synes ved at gå på HTX, og så de dårlige ting. Så det er jo selvfølgelig subjektivt, hvad folk lige synes, men det her er, hvad jeg synes, og hvad jeg ligesom... Ja. I hvert fald, jeg har lavet en liste, og jeg tænker egentlig bare, at vi lige skal få åbnet en Pepper Max og lige op i et godt glas med isterninger i. Og vi sidder selvfølgelig ude i baghaven på vores dejlige dejlige grund her, ikke også? Prøv lige that landscape right there, ikke også? Det er vores del. Jeg tænker jeg starter ud med de gode ting, fordi man skal selvfølgelig man skal starte med dessert, det ved alle. Den første ting, som jeg nok vil starte med, det er nok også en ting, som folk de faktisk ikke aner, sådan en ting på STX, der skal man have et tredje sproglig fag, hvis ikke fire forskellige sproglige fag. For eksempel altså du har normalt dansk og engelsk, og så i folkeskolen har du så også tysk eller fransk eller whatever. Du skal have tre sproglige fag i folkeskolen, og på gymnasiet der er der også mange, der tror, man skal, men altså jeg går på HTX, og jeg skal kun have engelsk og dansk, så det er jo lækkert. Det skal jeg ikke have. Så det er en af de gode ting, det er, at man skal ikke have ekstra sproglige fag end dansk og engelsk, og jeg kan godt få noget engelsk, jeg kan også godt få noget dansk. I hvert fald godt snakke det, ikke? Der grammatisk der, det er sådan, det var det er, men jeg kan godt snakke det, og så engelsk, det kører også bare derud af, så det er jo fint. Så også fordi mange de tror, det er nørdeuddannelse, så tror folk også bare, at når vi er bare matematik A og fysik A og sådan der, A det er sådan niveauerne, så du har C det nemmest, B det er sådan imellem, og så A det er jo selvfølgelig det sværeste. Normalt så er et A-fag, det er over 3 år, så C det er 1 år, B er 2 år, og A er 3 år, medmindre det ligesom er i slutningen af året. Det er bare sværhedsniveauet og sådan, hvor meget man ligesom skal bruge af tid derhjemme på lektier i det. Så hvis for eksempel hvis du nu har matematik A, så skal du bruge rigtig meget tid på lektier derhjemme i matematik. Hvis du kun har det på B-niveau, så skal du ikke bruge så meget tid på det. Det er derfor, jeg kun har kommunikation IT på A, fordi det er sådan mediefag, det er hyggeligt nok. Det ved jeg godt være. Biologi, det er også kun på C-niveau, i hvert fald for mig, så det er lækkert. Det fatter jeg det fik jeg 0-2 i, tror jeg, så det er væk med det. Jeg er 2G nu, så det er fint. Engelsk, det er også kun B-niveau, så det er heller ikke på A, så det er sådan, der er rigtig... Jeg tror kun, jeg har teknikfag A, som jeg skal have i 3.G, så har jeg kommunikation IT A, og så har jeg dansk A, og det er det. Så jeg har ikke løftet noget fra B til A 3.G. Jeg skal have erhvervsøkonomi og innovation på C-niveau. Begge ting i 3.G. Så det glæder mig fucking meget til. Det bliver sjovt at se, hvordan det kommer til at være. Det er lige sådan, hvad kan man sige, det er lige bunden af lavkagen der. Nu kommer alt det søde, der kommer lige efter. Og det er alt det grinerne. Hvis folk lige har været bange for at vælge HTX, fordi de tror, de ikke kan finde nogen faglige eller sådan naturfaglige fag, det kan jeg heller ikke. Så svært er det ikke. Og du skal bare lave nogle rapporter, som er sådan meget, hvad kan man sige, repetitionsarbejde. Så det er bare sådan, du har en template, du har en skabelon, som du bare fylder ud hver gang. Det begynder at blive stressende nu i slutningen af 2.G, men altså, det er fordi, det er hver eksamen, så det kan man ligesom kun forvente. Så det er ikke uoverkommeligt. Så fredagscaféer, de er også altid fedest, fordi at en eller anden grund, jeg var på HF STX uden af Sundby. Faktisk, jeg går på HTX ind i Aalborg, hvis I godt vil vide det. Men jeg var på fredagscafé ude på STX og HF uden af Sundby. Hold kæft, hvor var den whack. Vi kom så godt nok også sådan 2 timer efter, den var startet, så det var det her. Men de havde dåseøl oppe i køleren, de var fucking dyre, og de var ikke engang kolde. Vores HTX, vi har noget, altså det er derfor, det er det gode ved at have nørder, fordi så er de engageret. Vores nørder i vores festudvalg, men undervurder dem. Men de har, de har sådan en kæmpe tank med fadøl, ikke? Og så har de sådan en, man lige kan fyre ned i, når man skal have fadbamser. Det er jo fucking genialt jo. Det er jo sådan, det burde være. Altså, det kan gøres meget bedre. Og så i forhold til opgaver på STX, der mener du skal have noget, der hedder en DHO, en SSO og en SRP. Jeg tror, det er sådan, at jeg lavede dem til SOP nu. Der er stor skriftlig opgave. Det er der ikke på tekst. Der er én stor skriftlig opgave. Det er den, der er... Jeg tror, der er 2, men jeg ved det ikke. Jeg er ikke kommet til 3.G nu. Men det er først til 3.G, du kommer de store skriftlige opgaver. Så i første 2.G, der er du helt safe for de der store skriftlige opgaver der. Fordi dem kommer du ikke rigtig til at få. Måske får et eller andet dansk. Men jeg har ikke fået nogen store skriftlige opgaver nu. Det kommer jeg ikke til før i 3.G, som er den der SRP. Og så aflevering er det heller ikke så slemt, som det lyder. På tekst er det gymnasium med flest elevtimer, som er dem, du skal bruge derhjemme. Og flest gymnasietimer. Vi har i gennemsnit 15 dage mere at være i skole end andre gymnasier. Men det er ikke rigtig noget, jeg føler, der er problem. Nu havde vi sådan,
lige haft påskeferie, og der fik vi det først om onsdagen frem for fredagen før. Og selvfølgelig, når man går på Tex, så får man også mere karma og respekt ind på Reddit, fordi man er bare en kæmpe nørd, så derfor der er mere respekt ind for meme community. Altså der er ikke sådan, du skal ikke fuck med en der sender med memes fra HTX, fordi han ved hvad han laver, det er en special, det er hans altså det har han på A-niveau. Så det er fuld flue. Og så er der også en god ting her, og det er lige den sidste af de gode ting. Nu kommer der selvfølgelig også en dårlig ting. Hvis du kysser med en tøs til en gymfest, det er der ikke så stor chance for, fordi du kysser ikke med nogen til en HTX gymfest, og det er bare en number one rule. Jeg tror jeg kysser flere drenge til HTX fest end jeg kysser piger, så det siger lidt. Jeg kender ikke det der med. Men måske hvis du kysser en eller anden til en fest, jeg er i hvert fald der går på STX og HX. Hvis I kysser med en tøs til en fest og I kommer i skole om mandagen, det kan være rigtig akavet, hvis man enten går i klasse med eller hvis man bare ser en på gang eller sådan noget. Det er I don't know, det kan blive akavet, det kan ikke være akavet, det kommer an på hvem man lige er, ikke også. Men det kan være rigtig akavet. Det er der ikke chance for på HTX, fordi du kysser ikke med nogen piger til en gymfest. Og det er bare sådan, det er. Det skal man sgu ikke. Den tager vi ikke længere end det. Det gør man bare ikke, så fordi det er incest, det gider vi ikke. Så man tager dem, man kan godt tage dem for de andre gymsag. Det er fint nok. Hvis du er i byen, tager altid dem for de andre gymsag. Så er du altid safe for at der ikke er nogen, som du kommer til at kysse, når du går på din skole, fordi så kan det blive akavet 3 år eller sådan noget. Du skal ikke blive kæreste med nogen fra din klasse. Det kan også blive rigtig akavet, sådan hvis det er i hvert fald ikke kan få at slå op ordentligt. Nu kommer vi så til de dårlige ting, og der kan man så som sige både og, kommer an på hvem man er. Nu skriver jeg her ingen tøser, hvis man er bøs, så er det sgu fint nok. Men der jeg har skrevet her ingen tøser. Det er så vil jeg også sige at der er ikke en skid tøser på HTX i forhold til hvad der er så på mange andre gymnasier. Jeg tror der er omkring 4 piger i vores klasse, 5 piger, og vi er 20 elever, 24 elever i alt. Og vi er den klasse på vores årgang der har flest piger, mener jeg. Jeg ved det ikke helt, men noget der omkring, så det er ikke meget højere ligger det sgu ikke på vores gymnasium. Og derfor hvis vi på gymnasiet. Jeg fik også en kæreste lige inden jeg startede på gymnasiet. Vi er jo så slået op nu, men det var der. Men det er en rigtig god idé hvis du skal på HTX og så har en kæreste. Det er også meget godt hvis du nu har en kæreste at sige, fordi det kan godt være hun bliver mega nervøs for eller han bliver mega nervøs for at du får en eller anden ny fløjt eller sådan noget der. Hvis du så er en pige du starter på HTX, så er der måske fin chance for det. Men hvis du er en dreng og du starter på HTX, så ved du at hvis du har en kæreste, så skal slet ikke være bange for at du kommer videre i livet eller du møder nogen der er bedre end hende eller sådan noget der, fordi det i HTX, altså jeg har synes, jeg tror det første halvår gym derovre, hvor jeg blev bøsse, fordi så, altså, der er ikke noget meget at komme efter der pigerne. Og jeg siger ikke, de er grimme, de er bare ikke mine typer. Og så har jeg skrevet, at drengene de er pænere end pigerne, fordi som sagt, jeg har overvejet at blive homo det første halvår, så det er gymfesterne, de er fucking mig. Jeg har ikke været til en eneste gymfest, jo jeg var til den første introfest i 1. G. Og det var det, fordi der er ikke noget andet at komme efter. Jo, fordi så kan man tage byen bagefter. Det er fedt nok. Jeg er 17, jeg kan ikke tage byen bagefter, så det er whack. Måske 3.G skal jeg til en gymfest, I don't know, fordi så kan man tage videre, men jeg har legit, det er min første gymfest, og også min eneste, tror jeg. Min hund sniffer mig i røven. Min første gymfest, det var introfesten. Og der var vi til en forfest, det er med mine kammerater. En del ældre end alle os andre. Men han var fucking på at lade hus til. Og det var fucking grineren. Så forfesten var bedre end selve festen. Så det siger bare lidt. Men er vi enige om forfest og privatfester, det er meget bedre end gymfesterne. Er vi helt enige? Prøv lige at skrive det ned under. Og så har vi også noget der hedder GameTech på vores skole, og det er jo alle spillørterne, så skud til GameTech på skolen. Ja, dem har man sådan det er sådan så det er ligesom det der med hvis du er mørk, så har du et N-word pass. Hvis du går på TX, så har man også lige et bully pass til GameTech og sådan. Sådan det er bare sådan, det er ikke. De naturfaglige fag, de kan være røvsyge. Så man skal bare sørge for, at man får Sanne som lærer. Fordi Sanne, hun er dejlig i kemi og matematik. Og det er bare, nej, det er mutti Sanne. Så er der også et fag, vi har, der hedder teknologi. Det ved jeg ikke, om de har på alle HTX'er, men det er sådan noget, et udviklingsfag, hvor du skal lave noget. Jeg tror, det er bedre at kalde det produktudvikling. Du skal lave produkter, så skal du lave noget rapport for det og sådan noget shit der. Kalder det teknologi, fordi ja, man har rigtig mange timer til det, lad os sige det sådan. Og selvfølgelig, hvis man nu er en person, der er godt, altså der er ikke så mange tøser hen på HTX. Så hvis man er ude efter at få noget kvindfolk med hjem i, jeg skulle lige til at sige ubåden, men det er jo. Hvis der ikke går svensker på det gym, jeg vil sige, det klæder ikke din Tinder-profil, hvis du har sådan. Hvis du har en Tinder, det klæder ikke, at der står HTX, fordi det er bare sådan. Så er du bare sådan stemlet som nørd. Og det er selvfølgelig den anden HTX'er, så er det bare sådan fellow mimer, så kan det måske godt, men altså det klæder ikke ens Tinder så godt. Så hvis man sådan allerede der bare vil sige sådan, jeg er ikke interesseret i kvindfolk, så skriver man bare HTX. Men hvis du nu er interesseret i kvindfolk, så skriver du ikke HTX. Det er meget god ting. Og så er der også det her med at du bliver stemplet som en nørd. Det kan også være en god ting. Man skal selvfølgelig bære det med stolthed, fordi at jeg er nørd til det jeg laver. Jeg er nørd til YouTube, jeg er nørd til streaming, jeg er nørd til at spille computer. Det er en god ting, hvis man kan finde ud af det. Så nørd, det er ikke noget dårligt ord, men om går på HTX, så bliver det i hvert fald et dårligt ord. Så det er hvad det er. Men hvis jeg lige, nu har jeg nævnt alle de gode og dårlige ting, og hvis man lige sådan skulle Min hund ligger bare hernede, når man er mega hyggelig. Men hvis man lige sådan, hvis der er, jeg skulle give min endelige review, for nu har jeg siddet og lavet det sjov med det og så videre, og jeg ved, der er rigtig mange af jer, der skal til at starte på gym, der nogen af jer, der går i gym, der nogen af jer, der ikke ved, hvad jeg skal i uddannelse, fordi det er fucking et clusterfuck med alle de uddannelser, der er, og det er lort. Det er lort. Så hvad jeg vil anbefale jer, det er meget efter mange ting. Kan du godt lide sproglige fag, kan du godt lide at rejse, så tror jeg STX, det var en god ting. Måske også en sproglig linje på en HX, det er også fint. Vi har halvdelen af min klasse har været i Australien et halvt år, fordi de er på noget, der hedder Global Tech. Så de skal til Australien et halvt år, og så gå i skole der. HTX er jeg faktisk rigtig glad for, i forhold til hvad jeg har forventet af gym og så videre. Fordi jeg ved, på HX, der er sproglige fag, der er tysk, det vil jeg slet ikke kunne klare ud. Jeg tror også, folkene på HX, der er måske en vis arrogance, selvfølgelig alt efter, hvor du er hen. Men jeg føler lidt, der er en vis arrogance på HX. Det er Ralf-skjorter, det er deres fars bimmer, alt det fisk, der er meget stereotypt, men det skal nok passe på
på nogle personer, når der går 500 mennesker på det. STX, det er også meget fint. Vi har katedralen inde i Aalborg. Den er ikke så fin. Lad være med at lukke mig i skridtet. Agni. Nej, Jubi. Jubi, kom. Kom herud. Kom herud. Ja. HTX, det er jeg så rigtig glad for. Folk der er der på, de er sygt chiller, de er mega nice. I forhold til jer, nu er en YouTuber, så skulle man nok tro, at der er ikke mega mange, der gerne gider være venner med dig, fordi du er YouTuber og sådan noget der. Og egentlig ikke på HTX, det synes jeg ikke, det er så slemt, fordi folk de er sgu meget nede på jorden, folk de er chill, og folk de er sgu meget mere menneskelige, meget mere nede på jorden. Og de er ikke så overfladiske, og det kan jeg godt lide. Hvis I ikke er til sådan mega overfladiske mennesker, så kan jeg i hvert fald klart anbefale HTX. Størstedelen der, de er sgu meget nice, og jeg er fandme glad for at gå der. Hvis I er til matematik og naturfaglige fag, så HTX 100% vejen. Hvis I ikke er så meget til det, altså matematik, det skal man have på B-niveau uanset hvad. Man kan få det på B-niveau på HTX. Du skal ikke have tysk på HTX. Biologi skal du heller ikke have på mere end C. Jeg har samfundsfag fra C til B. Samfundsfag, det er f***ing easy. Du skal bare lære nogle fagord og sådan noget der. Så har jeg kommunikation IT, som er på A-niveau. Og det er normalt på C-niveau også. Så det er to C-niveau fag, der er blevet rykket op. Og det er derfor, at det sådan lyder lidt som en mærkelig linje, men jeg er f***ing glad for den. Og vi arbejder også. Vi har lavet to kortfilm i år også og sådan noget der. Så det er sgu egentlig også meget chill forløb. I hvert fald, jeg håber, I kunne bruge den video til noget i forhold til gymnasiet. Og helt klart, skriv en kommentar, hvis der I godt vil have endnu en video, hvor jeg forklarer lidt mere i dybden om gymnasiet, for det var sådan lidt en humoristisk tilgang til det. Men det skal der selvfølgelig også være plads til, fordi vi kan godt lide en god griner engang imellem. Jubi. Kom. Jubi. I hvert fald guys, vi ses i min næste video. Jeg ligner fucking meget Jeppe fra X on the Beach. Hvad sker der, mand? Han er selvfølgelig også en handsome young fella, der får noget platypus. Så det går nok. Woohoo!